Hej drenge, jeg fandt lige ud af noget totalt nice. Nu skal du bare lige se her. Press start. Build a squad and check another squad from the other world. Bum. Kom nu. Undskyld kvaliteten, men det er bare på en iPad. Hvad sker der nu? Hvorfor tager den så lang tid? Sådan der. Prøv lige at læse, hvad der står der. Go online to earn XP mod AL-controlled bots. Det vil sige, at man kan spille med bots og 1 mod 1 og få og simpelthen lige få styr på det. Så kan man bruge de der point der inde i multiplayer. Det er jo ikke dårligt. Så godmorgen og have en god dag.